Yeah, kan det være med det findes en noise. Hvor mine møjsen? Hvor mine møjsen? Jeg vil ikke finde dem. Hvor mine møjsen? Hvor mine møjsen? Jeg vil ikke finde dem. Hvor mine møjsen? Jeg kan ikke finde dem. Hvor mine møjsen? Jeg kan ikke finde dem. Jeg kommer hjem fra skole en af de der dage. Leder i din sår bag en lille skuffe. Jeg kan ikke finde dem. Hvor er min nøjs hen? Yeah. Hvor er de? Hvor er de? Jeg leder efter shots, men jeg kan ikke finde dem. Så jeg smutter ned her som laver en odds. Yeah. Yeah, yeah, så hvad man har, må man tage, må man få. Jeg gider ikke, når jeg ikke har sko på. Så hvor er min amøjsen? Jeg vil noget frem til kiosken. Jeg vil noget frem til kiosken. Vi skal nemlig. Ja, vi skal nemlig otse. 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 Jo. Yeah, yeah, og som jeg sagde, og som sagt, jeg også kun den lange, ikke måljagt. Jo, jo, men hvor er vores møjsen? Jeg kan ikke. Rudi, Rudi. Hvad siger du? Det koster det. Hvad spiller du? Hvad siger du? Hvad siger du? Kamp nummer 24. Skal vi ikke også til kamp 28. Den var lukket om to år siden. Så nu står vi her. Hvad er det sige? Vi står her på Papas Pizzeria. Hvor er mine møjsen? Ja, hvor er mine møjsen? Jeg kan ikke klare det. Klare det for mig. Jeg kan ikke finde noget mere. Hvor er mine møjsen? Gider du forsvare mig? Jeg kan ikke finde dem. Jeg kan ikke finde dem nu. Jeg vil have en møgn lige nu. Hey! Ha! Jeg har fundet den! Jeg har fundet den! Yeah! Der var møjsene. De dejlige gummøjs. La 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 la.